Okay, globaliseringstaber og vinder, og vi er Tigers. Med undtagelse af Danny, som er syg. Hvilke lande påvirkes mest af globaliseringen? De lande, der bliver påvirket mest af globaliseringen, kan man sige, altså på en positiv måde, at lande i Asien, lande som Kina og Indien, nyder rigtig godt af globaliseringen, på grund af deres billige arbejdskraft, som gør dem stærke på det internationale handelsmarked. Men lande i Afrika kan få svært ved at følge med, fordi selvom deres arbejdskraft er billig, har de ikke de nødvendige remedier, der gør, at de kan producere samme antal som de såkaldte vestlige lande, men jo som også, kan man sige, er østlige lande nu. Men mange indbyggere i de østlige lande vil få det samme problem som borgerne, altså som det meste af Afrika, fordi at det er storbyerne i Indien og Kina, der boomer, men det vil sige, at landmændene, som ikke flytter ind til byerne, sådan vil blive ramt, ligesom man er i Afrika, fordi de ikke kan producere i samme antal, og derfor ikke lige så billigt som de helt store firmaer. Men når man snakker om globalisering, snakker vi ikke kun om handel med penge, eller det jeg lige har været inde på. Vi kan også snakke om kultur. En af de kulturer, der bliver globaliseret meget, eller der bliver brugt meget i andre lande, er den vestlige kultur. Altså, jeg har et ord for, at det hedder McDonald'isering, og det kan vi sige, fordi at de mange af de fattige lande, der ved man, hvad McDonald's og Coca-Cola er og alt sådan noget. Så derfor kan man sige, at USA påvirker rigtig mange andre lande med deres kultur. Den teknologiske udvikling kan vi også snakke om. Det gør nemlig igen, at et land som Indien for eksempel boomer, fordi på grund af den teknologi, vi har i dag, så kan man faktisk sidde på en computer nede i Indien og lave det arbejde, vi kan i Danmark. Og det er jo lige så højt uddannet, det er bare til en halv pris, og det er derfor, at vi i Danmark kan blive tabere, hvis alle virksomhederne flytter derned til, fordi de kan få det samme til en billigere pris. Er vi tabere eller vinder i Danmark? Selvom mange virksomheder vælger at flytte dele af deres virksomhedsproduktion til Danmark, nej, til Jylland. Okay, det var ikke godt. Undskyld. Okay. Vælger at flytte dele af deres produktion til at Danmark ikke kun taber på globalisering. En virksomhed som eksempel på dette er skraldespandsfirmaet Vik, som har valgt at flytte dele af deres produktion til Kina. Selvom der skal fyres nogle af de ufaglærte medarbejdere her i Danmark, som klarer at lave skraldespand, så skal der også ansættes nogle nye medarbejdere, som har en høj universitetsuddannelse eller en handelshøjskoleuddannelse, som skal arbejde på et kontor. Så selvom Danmark mister arbejdspladser på outsourcing, skabes der også nye. Grunden til, at Danmark i sidste ende ender med at vinde på globalisering, er fordi vi ikke lukker øjnene for de ændringer, der sker, som f.eks. outsourcing. Da Danmark både flytter og danner nye arbejdspladser. Danmark vil heller ikke kunne fastholde den velfærdsstat, vi kender i dag, hvis vi skal konkurrere med kineserne om løn. Hvad menes der med globaliseringstaber og vinder? Hvilke lande er vindere? Globaliseringstaber er de lande, hvor globaliseringsvinder er de lande, hvor arbejdspladserne er blevet rykket til, og hvor der er blevet skabt vækst. Kina er et meget succesrigt land sammen med Indien, der helt vildt mange virksomheder og producenter har rykket til på billigere arbejdskraft. Og danske såvel som svenske virksomhedsejere bliver også de helt store vindere. Grunden til det er jo, at de får lavet de samme varer som før, men til måske halve pris. Men deres produkt er jo ikke blevet dårligere af, at det er lavet i f.eks. Indien. Så derfor kan de sælge varen til den samme pris som før. Så for virksomheden er det billig arbejdskraft og samme salgspris. Og det vil sige, at de får et kæmpe overskud. Og det vil sige, at de får et kæmpe overskud. Hvad menes der med globaliseringstaber? Globaliseringstaber er de lande, hvor virksomhederne i større grad vælger at outsource, som gør, at landet mister en masse arbejdspladser, som så gør, at landet også mister en masse penge. Taberne i globalisering er også de ufaglærte arbejdere, da virksomhederne gerne vil have, at deres medarbejdere er veluddannede. Målet er at outsource at spare penge og få flere penge til omkostninger, så der kan ansættes flere ansatte. Et af de lande, som har tabt og fremadrettet kommer til at være en taber inden for globalisering i Afrika, da Afrika ikke har de samme ressourcer som andre lande i forhold til maskiner og produktion.
Hvordan kan man i Danmark sørge for, at vi ikke bliver tabere i globaliseringen? Danmark er et lille land, som helst skal holde på de virksomheder, vi har. Stort set al produktion bliver outsourcet til produktionslande, hvor arbejdskraften er dyr. Der er der virksomheder som Danfoss, som stadig har produktion her i Danmark, og det er de virksomheder, som vi skal holde på. Danfoss har en bred kundekreds, f.eks. i Tyskland. For at holde større virksomheder her, skal vi sørge for, at landet forbliver attraktivt. Vi skal måske se, hvordan vi kan lave skattelettelse for de velhavende, så det bliver attraktivt rent faktisk at have sin virksomhed bosat her. At vi får en ny bro til Tyskland om nogle år er et kæmpe plus. Da varer nemt kan blive fragtet fra Sjælland og ud til de EU-lande sydpå. Da Danmark har et glimrende international handelsfrihed samt gode toldmyndigheder, skal disse bevares for at det skal til at være attraktivt at handle på tværs af landegrænserne. Hej Anders. Hej hej.